no doubt in my mind where you belong. I will go hungry, I go wet and blue, crawling down the avenue. There's nothing I wouldn't do to make you feel my love. Storms are raging on a rolling sea, and on the highway of regrets, winds of change are blowing wild and free. You ain't seen nothing like me yet. I'll make you happy, make your dreams come true. Nothing that I wouldn't do. Go to the ends of the earth for you, to make you feel my love, to make you feel my love. Første gang. Jeg havde været ude og afvikle dimissionen på skolen, og var enormt spændt, for jeg havde en date med en eller anden fyr fra nettet nede i byen. Og der sad så den mest smilende og imødekommende mand, man kan forestille sig nemlig henne. Så jeg måtte have dig med hjem, og da du parkerede din bil, var du vældig interesseret i, om den kunne holde dig til dagen efter. Wow, tænkte jeg, han tør blive. Dagen efter, så ringede du og spurgte, om du måtte komme igen. Jeg skulle skrive sommertale til personalet, men det var ok for dig. Du kunne bare sidde i min sofa og se fodbold imens. Det var så enkelt, det var så klart, og det var så fint. Netop fordi du er et fint menneske, og fordi verden mange gange er så klar for dig. Jeg blev efter sådan et par uger, så blev jeg ganske panisk. Det med dig, Henning, det fyldte alt, og det var ikke til at forstå for min kringlede hjerne og mit snørklede følelsesliv. Så jeg var faktisk meget tæt på at smide noget meget værdifuldt væk. Jeg tænkte, hvis jeg nu skabte mig, så blev du vel træt af mig og skred, og så blev det følelsesmæssigt, som jeg kendte det, og så kunne jeg håndtere det. Da jeg havde så spillet den der store Strindberg-scene, og du var daffet af, så blev jeg klar over, at det her det var en katastrofe, og jeg blev hovedet af al skam og kaldte på dig igen. Du var klar i spyttet. Du ville gerne, men ikke mere bullshit. Og det har vi så begge to bestræbt os på siden, og jeg synes faktisk, at vi er blevet rigtig gode til det. Og derfor, ja hvorfor var det ville være en katastrofe, hvis du var gået, da jeg bad dig om det? Jamen det ville det da, fordi du beriger mit liv rigtig meget. Du er ikke bare en smuk mand udenpå, du er også et smukt menneske. Du er imponerende til stede i samvær med andre. Dine øjne funkler, du taler og spørger, og du giver gerne en vild beretning fra hippietiden, eller en mere detaljeret historie om de 5 år. Du har en tyrkertro på, at alle uhensigtsmæssigheder kan og skal ryddes af vejen. Og du er gerne ham, der diskuterer, på hvilken måde vi skal fjerne alt det der er uhensigtsmæssigt. Jeg mener jo så, at det er et grundvilkår, at der er noget, der ikke fungerer optimalt, og det må vi jo forlige os med. Og det kan vi stadig diskutere. Måske bliver vi aldrig færdige med den diskussion. Polisten og pragmatikeren. Der er mange sene nattetimer, før de to har samme tilgang til livet, om de nogensinde får det, og om de nogensinde skal have det. Intet menneske er en ø. Vi har begge en lang historie bag os,
og masser af vores historie er heldigvis til stede her i dag. En helt væsentlig del af din historie er dine børn, som du har sammen med Jane. Tænk, at man kan være så heldig som mig, og fange den dejligste mand med de dejligste unger, og at de unger så fanger de dejligste kærester. Jeg fik meget mere end en kæreste, og jeg føler mig glad og taknemmelig. Esben, Rune og Tanja, I er dejlige og I er en væsentlig del af mit liv. I er så nemme at holde af. I er dejlige at være sammen med, og jeg nyder, når jeres far kigger på jer, og jeg kan se den stolthed, han føler ved jer. Henning, vi har elsket før begge to, og vi er også så heldige, at flere af dem, vi har haft kærlighed sammen med, er her i dag. Og så heldige, at det at have elsket dem, er en stadig og god og velbevaret del af vores liv. Men nu er du min store kærlighed, og jeg håber, at det må blive ved sådan i rigtig mange år. For du giver mig lige præcis det, og den modne kærlighed, jeg har drømt om. Kærligheden, der kan rumme den anden. Kærligheden, der kan acceptere den anden. At elske dig som moden kvinde er faktisk for sådan en som mig, fordi du giver mig mod til at gøre og sige, hvad jeg aldrig ville have været med til før. Da nogen for 10 år siden spurgte, om jeg ville giftes med ring og brudevalg, så havde jeg slået en hård latter om. Men du gør mig blød, og jeg nyder symbolerne på vores kærlighed, og nyder, at du blidt fører mig steder hen, jeg ikke tidligere har turde betræde. Henning, jeg synes, du er smuk, men aldrig smukkere, end når du står på scenen og er en del af musikken. Det er din hjemmebane. Så du må da have drømt om en kvinde, der kunne være sammen med dig i det fællesskab. Det fik du ikke. Jeg vil gerne have givet dig både med- og modspil der, men dem, der har hørt mig synge, ved godt, at det aldrig bliver en option. Men havde jeg kunnet synge, så ville jeg sådan en dag som i dag have valgt at synge en kærlighedssang til dig. Jeg ville have valgt Power of Love. En smuk tekst, der netop fortæller om kærlighedens kraft, som kan flytte grænser og få os til at bevæge sig ind i nyt land, hvor vi før var bange for at komme. Præcis hvad jeg oplever, din kærlighed gør ved mig. Hvis jeg frit kunne vælge, så havde jeg valgt at kunne synge. Jeg havde valgt en af de smukkeste kvindestemmer, jeg kender. En stemme, der er smuk, kraftfuld og følsom. Og jeg er så heldig, at den stemme er her i dag. Og hun har lovet at synge netop Power of Love som gave til dig fra mig. Tag godt imod Lisa. The whisper in the morning of lovers sleeping tight, I'm rolling like a thunder now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause I am your lady and you are my man. And whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms, when the world outside's too much to take. That all ends when I'm with you, even though there may be times that it seems I'm far away, but never wonder where I am, 'cause I am always, always by your side. 'Cause I am your lady
never be.